Oplægningsvideo. Tilslutning Appstronics-softwaren til Tesla-oscillatoren. Først tager vi forbindelseskablet og tilslutter det direkte. Se hvad der sker. Øjeblikkeligt er den nu forbundet til oscillatoren gennem USB-porten. Se her, vi tager forbindelsen ud og den slukker. Vi tilslutter igen, og den er forbundet. Og så tilsluttes kablet til lydudgangen her ved siden af, til computerens lydudgang. Det er den korrekte forbindelse. Vi skal forbinde oscillatoren til USB-porten, og her tilsluttes lydudgangen.